Spejle er for eksempel bandlyst. Hvorfor? Ja, altså i bogen her er der jo sådan, det man kan sige, den midterste del af bogen, den handler meget konkret om, hvordan laver du så den her forandring? Hvordan giver du dit soveværelse en skønhedskurv, som både kan støtte din nattesøvn, men også dit kærlighedsliv? Og der er sådan 19 veje dertil. Og der nævner jeg også spejle, og jeg nævner bare, at spejle ikke er ideelle i soveværelset, fordi de skaber en masse energi, og det er derfor, vi elsker spejle i alle andre rum. Men i soveværelset, der har vi brug for den her helt rolige energi, så der anbefaler jeg faktisk, at man undlader dem i soveværelset. Men det er jo bare en af de her 19 veje til hvad der bør være og ikke bør være. Det er en enkelt lille ting, men det er sådan en, jeg ikke kan lade være med at slå ned på, fordi man kommer jo ud i rigtig mange soveværelser, hvor der er endevægge med spejle, eller spejle i lofterne, eller spejle, altså, og det er meget naturligt, at man har spejl ved siden af et garderobeskab, for eksempel. Men så det, der er interessant, det er jo, at du så netop kan pege på, at det giver nogle andre energier, altså, så det er virkelig det, man skal fokusere på. Ja, altså man kan jo sige, at i den her bog tager jeg jo udgangspunkt, eller er inspireret af Feng Shui-filosofien, fordi at den har simpelthen ligesom kortlagt den her psykologi, som vi har brug for at kunne komme helt ned i ro, altså for at give helt slip på det her aktive mode, vi er i løbet af dagen. Og der oplever jeg, at Feng Shui-filosofien har nogle rigtig gode retningslinjer til at nå derhen. Så det er jo sådan et godt gammelt Feng Shui-råd, det her med ikke at have spejle i soveværelset. Du skriver om Feng Shui, og jeg ved ikke, om du vil læse det op, eller du vil oversætte for os og lige forklare, hvad sådan nøgleordene er, eller sådan, så vi lige har essensen af, hvad Feng Shui betyder, eller hvad det er, man skal kigge efter. Ja, altså Feng Shui er jo en kinesisk indretningsfilosofi, som handler om, hvordan omgivelserne påvirker os. Og for mig er det den her dans mellem det, som vi kan mærke og se. Fordi indretning er jo både meget konkret, det er borde og stole og vaser og tæpper og gardiner og alt det her, men den vinkel, som Feng Shui kan bidrage med, det er lige et spadestik dybere og sige, og hvad gør det så ved os? Udover at det bare kan se pænt ud, eller du kan synes, det er grimt, og jeg kan synes, det er pænt, og alt sådan noget her, og hvad design, og hvad kan vi lide og ikke lide. Men udover det bare ser ud, så påvirker det os også psykisk og fysisk og åndeligt. Og det er det, jeg synes er spændende, som du også sagde i starten. Jeg interesserer mig egentlig ikke for indretning, men jeg interesserer mig for indretning og psykologi. Du er fuldstændig ligeglad med, om jeg har en stor mørkebrun seng, eller jeg har et eller andet, men du går ind og ser på, om der er balance i, hvor den står, og hvad den gør i forhold til det andet. Og hvad den gør ved dig og ved dit liv. Fordi det er det, jeg føler både Feng Shui, og som jeg også gerne vil være advokat for, det er, har du det godt? Og det er det, jeg skriver i bogen her, hvor jeg stiller spørgsmålet. Jeg kan stille mig selv spørgsmålet, om vi har det godt i det her land. Fordi folk, de går ned med stress på stribe, og får livsstilssygdomme, og de bliver skilt, og jeg ved ikke hvad. Så jeg åbner for en debat om, hvorvidt vi er i stand til at passe ordentligt på os selv. Og det synes jeg ikke, jeg ser, når jeg er ude og se vores soveværelse. Fordi for mig er soveværelset et spejl på den evne til at drage selvomsorg, kan man sige. Den evne til at kunne give ned og skabe balance, både være meget effektiv og udadvendt, men også kunne trække sig tilbage i sit indre rum og sige, nu er jeg mig, og hvem er jeg, når jeg bare er mig? Og når jeg kan smide alle facaderne og bare kan slappe af, hvem er jeg så? Ja, så det er jo vigtigt, som du siger, at det handler ikke om, hvordan dit soveværelse egentlig skal se ud. Jo, det skal være smukt, men det skal være smukt for dig, ja. Fordi så nærer det dig, og så kommer du tilbage til dig selv, og så kan du bedre finde ud af, hvem du er, og hvad du vil, og hvad du vil være med til, at det der ude i verden.